så smart. Vi kan ikke se det der. Det er kun de høje skåle, der kan ses. Det er så lidt. Det har du købt. Så. Mine tænder. Dine tænder. Nå, er vi simpelthen klar igen til session 4. Og I skal simpelthen huske alle jeres D&D Beyond. Ja. Kan I huske, hvad der skete? Af dem nu, eller hvad? Ja, ja. Today's episode sponsored by D&D Beyond. Det må jeg ikke sige, hvordan det er. Nå. Så laver vi bare en link i beskrivelsen, så er det bare gratis reklame på. Ja. Hå, for satan, der er nogen, der ikke har fået dices. Okay, update. Choose your destiny. Uh-oh. Betyder det noget? Vi tager den gønne, den her gang. Den sad jeg lige og tænkte, jeg skulle have. Okay, nu er det. Yes. Jeg tænker, at jeg skal prøve noget nyt i dag. Du må være lidt mere heldig i dag. Jeg har brugt de hvide sidste. Måske skal I bare have lidt tiltro til det, vi har. Til sidst så... Du mangler den 6. Er I connected sammen? Sådan der. Så har vi alle sammen vores løsning. Ligesom Bluetooth. Bluetooth? Hvad kalder du det her? Connecten. Det er en lille sekser. Ja, det er det nu, du skal lave en lille fireball. Ja, ja, ja. Jeg købte en masse terninger, de er cirka som størrelse der. Jeg tænkte, det var et godt tilbud, det var det ikke. Nej, så er det billede, så de er meget større. Det er sådan en wish-terning. Wish-terning, ja. Det er ligesom, at folk de kører jeg møbler på nettet. Får de sådan en lille møbel i mig. Det er så godt. Og stopper og tænker, hvordan kunne du ikke se det? Ja. Jamen, den kostede en 20, og det var så billigt. Ja, det tror jeg, ja, du skal lave en, anden startintro. Velkommen til Another Damn Journey. Vi er klar forhåbentlig, og vi har alle sammen fået vores dices, og vi kaster os ud i episode, det må være 14, jeg kan ikke engang huske det, men i hvert fald session nummer 4, slå min terning, det er præcis episode 1. Nej, det var det så ikke. Men vi er i Peacewood, kan I huske, hvad der skete? Ja, jamen, jeg vil ikke afsløre noget. Det var en hyggelig lille by, det var en hyggelig lille sommerdag. Nej, vi er barrikeret inde på den her kro inde i midten, og der er tæt tog udenfor, og lige pludselig hørte vi nogle hestehove, og så blev det lige pludselig, altså vi kunne høre, der var noget derude, men vi kunne ikke se noget, fordi det var så tæt tog, og vi hørte kirkeklokken ringe, yes. Og så ringede vi efter pizza. Og så ringede vi efter pizza, og de kommer ikke. Nej, ikke der. Nej. What? Så, men hvad er jeres plan lige her nu? I er som sagt barrikeret inde på den lille pæne kro, hvor... Der er... Den er ikke helt pæn, tror jeg. Nej, sige. Den er ikke særlig pæn. En afknæret eller andet. Et afknæret lig af en art. Men har han stadig hovedet? Der er... Tænder? Tænder er der ikke rigtig noget af. Altså kraniet er sådan set taget væk. Okay, så det er ikke en torso med hovedet op ad? Nej, jeg, altså det... Jeg det siger han kun der. Fordi, at du har flere tænderne. Han vil bare have flere tænder. Det. Nej, hovederne er væk, altså. Der er en masse knogler, der er sådan lagt i en virvar, og der er kød... rester, sådan ikke ret meget kødrester tilbage på den her. Sidste gang snakkede vi om, der var en skorsten. Ja, bare ikke i den bygning. Nej, i den bygning. Nej. Jamen, det er mere fordi, jeg tænker, at tog er skyer, der ligger lavt nede. Jeg har været inde og googlet det her. Og jeg tænkte, hvis vi kom over skyerne, så kunne vi måske finde rundt jo. VVV, Bali for Google Earth. Peacewood. Peacewood, ja. Og skorstenen. Og så og ild, det gør vel også et eller andet. Men jeg ved ikke rigtigt. Jeg tror ikke, ild, det gør så meget. Jeg har fornemmelse, at hvis vi bare sidder her, så sidder vi bare her. Og hallo! Er der nogen? Hæ? Er der nogen? Oi. Hallo! Hvem der? Hvem der? Hallo! Der er lys herhenne. Så vi kigge ud af de vinduer der. Hvor kan vi se lyset ind af? Jamen der er jo sidste gang, der var der jo en, der fandt på en rigtig god idé at tage en dart, kaste afsted med Shining Light, mm-hmm. Hvor så hele det område her, det er bare et blændende hvidt lys nu her, du ikke kan se igen. Okay. Men det var stadig tåget lys, du kan ikke se noget, ikke? Var ikke sådan, du sagde? Ja. Det må være inden for kirken. Lyder altså sådan sådan, hello, hello, eller er det sådan ligesom bare sådan, hello, det er sådan en ganske fin stemme. Stønnen? Stemmen. Nå, okay. Ja, der er stønnen. Ja, er der nogen? Ja, er der nogen på lige? Nej, nej! Hvad er du? Løb! Nej, hvad? Hvad? Okay, jeg skal lige gå ud. Jeg skulle lige sige, vi bliver bange for jer. Ja, jeg tror det. Vender vi os altid, hvor vi kigger på hinanden. Mm-mm. Eller...
Hvis vi nu går ud... Bang, bang, bang! I kan høre, der er en, der banker på døren. Luk mig ind! Luk mig ind! Okay, vi fjerner den der, så han kan komme ind. Bordet. Altså, man kan holde, og ind der kommer der en ung fyr. Han ser ret forskræmt ud. Han går egentlig i noget ganske almindeligt tøj. Altså, der er ikke noget... Der er I! Det er jo jer, jeg leder efter. Okay. Hvad er der sket herinde? Ja, det ved vi da ikke. Vi er lige kommet ind i bygningen. Jamen, jeg har jo bare fulgt efter jer siden Akkerbæk. Okay. Så jamen, Jamen, jeg kom ind i byen her, og så lige pludselig så kom der en tæt tog. Jeg havde gemt mig op ved et træ. Okay. Og så jeg, der var lys herovre, så tænkte jeg, så må I være her. Hvad er der sket? Jamen, var det dig, der skreg lige før? Ja, der kom et eller andet. Det, jeg ved ikke, hvad det var. Det var et dyr af en art. Den bed ud efter mig, snappede ud efter mig. Hvor stor snakker vi om? Sådan, ja, måske lige et hoved mindre end mig. Det er jo ikke et særligt stort dyr, men gule øjne, der sådan skinnede igennem togen her. Mm. Den lå efter mig, og den lød som en gal hund. Okay. Fint nok, men godt du kom ind. Hvad er din kontakt til Agerbæk? Akkerbæk, sorry. Ja, det er jo meningen, jeg skal slå jer ihjel. Nå, okay. Nå ja, du er en af dem. Godt arbejde. En på en mission. Har han en kontrakt? Jeg har en kontrakt på alle jer. Men ja, altså hvis I bare hjælper mig ud af byen her, så skal jeg nok bare lade være. Bad. Tænkte jeg også. Jo, vi kan da godt hjælpe ham. Helt sikkert. Der er ingen problem med det. Hvis han bare bliver mellem os, så skal vi nok finde ud af det. Jamen det er herligt. Hvad er planen så nu? Altså jeg skal væk herfra. Jeg kan ikke lide det her. Ej, det kan vi andre heller ikke, men vi skal jo ligesom ikke bare løbe ud og blive spist af dyr med gule øjne, vel? Altså, skal lige tænke os om. Hvad er planen så? Indtil videre har vi snakket om at komme over i kirken, se om der er liv herovre, men vi har ikke hørt noget lyde eller nogen som mennesker. Har du hørt nogen, da du kom ind? Nej, altså det eneste jeg hørte, det var jo, at kirken den ringede, og så tænkte jeg, at jeg må bevæge mig derover her, fordi at der er jo ikke nogen, der... Den kan jo ikke køre af sig selv, vel? Det er jo idiotisk. Men så var det jo, så faldt den her tog her, og så blev jeg lidt nervøs. Så gemte jeg mig om bag husene, der hvor togen ikke kunne sådan rigtig komme ind. Og så begyndte det ellers bare at komme højt lys herhenne fra. Og så tænkte jeg... Og så var det så, at der kom sådan et eller andet dyr. Fælt dyr. Hvor kom den fra, og hvor løb den henad? Kan du huske, en direktion? Jamen, jeg kender jo ikke byen. Den kom bare lige pludselig, og så var det så, at jeg løb dengang, at den begyndte at snappe ud efter mig. Så det virker som om, at den havde ikke nogen problemer med at orientere sig i togen? Det ved jeg ikke. Måske kan den lugte mig. Jeg ved det ikke. Okay. Er der nogen, der har noget i? Jeg har vist en fakkel lige præcis. Jamen, jeg tænkte på, at... Du har en lille lygt. Jeg har ikke det. Jamen, mere, også mere en fakkel. Den har jeg også, ja. Jeg tænker, en fakkel, en lygte bliver den ikke bange for. Ild, det er de fleste dyr bange for. Og det gør også noget ved togen, vel, gå ud fra på et eller andet plan. Ikke, at det bare brænder bare sådan op, men altså stadigvæk. Man kan også bare risikere, at det bliver orange skær. Det har vi allerede fundet. Nej, hvad det skal. Den kan jeg heldigvis klikke ud. Kan det? Ja, sorry. Så, men en lygte, hvad er planen? Karl, du siger ikke så meget. Ja, det bliver jeg på et sted, tænk. Ja. Nå! Jeg regner med, at han ikke har set mig nu overhovedet. Nej, det har... Så kommer der min kæft. Du sidder bare der. Ja, men hvis han viser sig at være en idiot, så kan jeg stadig komme i ryggen med efter. Han vil ikke vide, at jeg står derovre. Hvor kan nå så kan vi også godt nå hen til kirken. Det kunne godt give mig. Jeg kunne godt lave en minor illusion, hvor jeg ser nogle lyde her, for nogle lyde af nogle dyr herovre, så måske de kunne tiltrække. Hvad så end der er ude, og så kan vi andre løbe den anden vej. Vi kan teste, fordi hvis de ikke kan lugte det, man kan høre, så jagter de. Jeg tror, det giver nogle gode idéer, ikke? Jo, en illusion over den ene side, så vi kan begive sag over. Men skal vi løbe alle sammen på en gang, eller skal vi... Vi er bedre i flok. Men vi skal på et eller andet bundet et eller andet imellem os, så vi ikke bliver væk fra hinanden. Hvor tæt er togen? Den er som sagt så tæt, at I ikke vil kunne se muren herovre fra den her bygning her. Okay, men vi er godt sådan, hvis vi løber samme flok, kunne vi godt orientere sammen. Så vi er godt, så vi i hvert fald ikke blive væk fra hinanden. Bare lige.
Ja, I kan også holde i hånd som sådan... No. Nej. Der var ikke nogen mennesker. Altså, om at prøve det en gang, der må også være fordel med, hvis man skal lave stealth check udenfor, når man er i en tog, ikke? Der må man kunne blive væk ret nemt. Så der har vi også nogle fordele der, hvis den skulle komme i kamp. Det kan godt være, at vi andre har minuser, men... Jamen, ham psykopaten derovre, han... Jeg synes, vi skal lave... jeg går ud og laver noget minor illusion herovre, noget lyd, og så... Hvor langt kan du skyde det? Var det ikke bedre at gøre det sådan, ikke lige ved siden af, hvor vi går ud? Nej, men det er mere, hvis... Ja, det er jo det. Der er vindue der, og var der ikke vindue der? Jamen, det er det også, jeg vil sige, at hvis vi tager den herovre i det her område, hvis jeg kan det, ikke? Altså, forstå mig ret, hvis vi... Det er lidt som om, der kommer så kan vi gå den vej over. Sådan minor illusion med, at der er en masse, der træsker rundt herovre, eller... Ja, det er præcis. Okay. Det lyder som om, der er nogen, der løber af derovre for at lukke udenbart et dyr i den retning. Eller bare nogen, der løber væk. Jeg er altså med på, at vi bygger sig over af. Ja, det gør jeg bare. Jeg har ikke gjort det nu, så du skal ikke slå nu. Hvorfor slår han? Jeg skulle lige finde ud af, hvor mange der var. Var det en 20'er-terning at slå mig? Nå, men det gør vi. Vi kan ikke blive siddende hele her i dag. Jeg er lidt for glad til det der i hvert fald. Og der er ikke nogen skorsten, så vi kan lige så godt bare komme ud. Der er ikke nogen skorsten der. Altså, du kan jo se, der er to huse med skorsten. Ja. Der. Der. Men er kirken tættere på? Der er tårn. Der er en mur her, så hvis vi løber den vej, så kan de i hvert fald ikke komme den vej for at overfalde os. Jeg tænker også, hoppe ind imellem, der er mest beskyttet. Ja. Og døren, den er hvis man kan foran der. Den der? Ja. Så er det perfekt. Det er bare sjovt, fordi det ligner en gotisk bygget kirke, og der er indgangen værre til... Nej, okay. Okay, døren der. Jeg ved. Det er en ballistisk bygget kirke. Ja, fra de maritime... Løber vi på række? Baliforiske... Okay. Fint ord, du kommer med der. Nå, men hvad siger du? Du laver en... Jeg laver en mind illusion herovre, så det lyder som om, der er nogen, der er her. Og så får vi sus den her vej over kirken, og så siger jeg, vi skal lige have nogle ting frem, så vi er klar til at komme ind i den dør, hvis den er låst. Ikke fordi, jeg skal give ham brug. Altså, jeg tænker, vi skal prøve at tjekke den der først, for hvis vi kan sætte dig derind bare som udkig, mens vi andre vil lige så til at begynde at hoppe ind der, så kunne du høre, at der kommer nogen, mens vi går lige stille ind. Så hvis I er på vej til den, så løber jeg indenfor der, hvor der så måske er 5-6 hunde, og står jeg lige pludselig lige med dem? Ja. Okay, fjern. Jeg tror ikke, der er 5-600 derinde. Jeg tror, der er mere derinde, men jeg kan godt finde på det jo. Prøv at se den lille mundbevægelse, der kom der. og jeg har fornemmelsen af, at det der tog ikke bare er sådan, det er ikke bare en tog. Altså, det er jo fordi bare, og nu er det bare tilfældigvis lige diesel, der kommer ikke. Fordi så vidt jeg ved, så Peacewood ligger ikke nærheden af vand. Det er jo tit togen, der trækker ind over, så der er vand og vandområder, ikke? Bjerg og dies. Ja, den tror jeg. Men der er ikke noget i den der nærhed, så jeg tror, det er noget magisk aktivt. Løber vi på række, eller løber vi... Ja, vi gør, som vi plejer. Så er det mig først. Så siger vi samtidig Gud og Gud der. Vi sætter lige på at komme over kirken. Skal jeg stå for nu? For at komme højere? Distance? Nej, nej. Skal vi tage ind imellem her til at starte med? Vi tager ind imellem der. Okay. Tag lige imellem der. Var det sådan, han sagde det? og vel lidt, du ser ud til at være stærk før, du løber bagerst. Jeg skal ikke løbe bagerst. Nej, så skulle han lige sagt, at han ville slå os ihjel. Han er jo en assassin, så det er en god idé, at I stoler så meget på ham. Han er bait, hvis der kommer nogen, så skyder du ham i benet, så æder de ham, så kan vi lave. Har du noget til ham? Nej, det er ikke mit kælde, så. Jeg kan godt smadre ham, så er han ikke særlig meget. Bare så var der lidt liv i ham. Ja, det gør vi. Så. Men løber vi, eller går vi sådan rimelig stille og roligt, hvis vi larmer, og der er larm herovre, så hører den også herovre. Så hvis vi går lige så forsigtigt herudad, mens der er larm herovre, sådan, og holder øje, for eksempel ligesom vi gør her, at vi tager den der, der er nogen, der bakker lidt, så ja, sådan lidt, sådan, så vi ligesom, altså forstå mig ret, ikke? Så vi kigger bagud i det der, vi ikke kan se en. Fucking skid alligevel, fordi der er pisse tåget. Nej, vi gider bare ikke initiativ, fordi vi står med ryggen til. Og nu vil jeg så foreslå, at fordi nu er I jo lige i det her område her, hvor Shake han har smidt hans start, og den lyser jo stadigvæk op. Og om han vil slukke for den, så I måske bedre kan
Var det der? Jeg tror det var der. Sorry. Den er lige imellem, så skyggerne de står bare ud lige nu til alle sider. Så teknisk set, så kan alt sammen, altså skyggerne de bliver danset rundt omkring der i hvor I står. Og den slukker vi selvfølgelig først. Okay, ja, vi går godt nok, ja. Det er bare en selvfølge. Det er en selvfølge, ja. Obvious. Nej, det vidste jeg ikke. Så, men I er simpelthen løbet fra kronen af, og så over i sådan en lille allé der. Nej, op til gået forsigtigt, så vi ikke sammen. Du behøver jo ikke at tænke over, at du har din crocs. Du har noget ondt i de der crocs. Men de andre. Han kan heller ikke. Det er kun mig og... Det er kun mig, der larmer dig. Tænker jeg på det, hvis det er. Vi prøver at larme mindst muligt. Ja. Går vi ikke bare videre over til den kirke der? Vi går videre over til kirken, så. Altså, så længe at han ikke har sagt, der er noget, der overfaldet os endnu, så er det ikke sådan noget. Vi kommer til en kirkedør, som er barrikeret indenfra. Det var dejligt. Har den et tårn? Nej, det har den, men... Ja. Vinduer? Ja. Hvor høj? Sådan 20-30 meter op i luften. Det er rimelig højt tårn. Vinduerne er så høje, eller hvad? Nå, nej. Altså, vinduer, det er jo normalt størrelse vinduer, de der. Jeg ved ikke bare på, om der er måske en, hvor du er på skulder og kigge ind. Nej, det er ikke deroppe, fordi der er vinduerne, de er lidt højere op. Det er sådan ligesom en standard kirke. Men der er jo sådan sagt, der er jo vinduer rundt omkring her i de her sider her. Ja, nede ved jorden. Nede ved jorden, ja. Men de er jo sikkert malet. Det er sådan nogle pæne farvede vinduer med. Som man ikke kan se igen med lige. Ja. Med Jesus. Eller hvad er det, du skulle have? Det ved jeg ikke. Bank på. Ikke bank på. I kan høre, at der er sådan en bizarre lyd. Sådan en gnaven lyd. Og den kommer tættere på herfra. Så tænker jeg, at jeg må stikke mig ind til væggen her. Sygt! Og så... Se, nu hvis du havde været derinde, så... Jeg sidder bare og tænker på, der plejer der ikke at være under skills, noget hedder climb. Eller athletics, er det dem? Det er athletics, ja. Det er... Men, hvem har... Er nogen, der har høj athletics, som måske kunne kravle op ad kirketårnet? Er der kun en, der har det her? Jeg roligt ud, vi tænker her samtidig. Ja, ja. Ikke sådan, at det er svært. Det var ikke noget. Altså, pause. Undo. Pause. Skumse. Det kan have, jeg kravler op og ser, om der er. Ja, jeg kommer til, at du kommer op. Jeg står jo den 3 eller dag, jeg skal gøre sådan noget, ikke? 7 plus 1 eller andet. Er det 5? For det er større til, ikke? Eller hvad? Jo. Du er op under athletics, men under skills. Nej, plus 0 i det her swing, man skal bruge til det. Ja. Så det er jeg ikke bedst til. Nej. Så Carl han kravler op der, men det er ligesom om, at det er alt for fugtigt, så han kan simpelthen ikke få en ordentlig, han kan ikke få ordentlig fat. Du burde jo være god til det så. Jeg vil godt prøve. Du er også høj jo. Jeg har plus 1. 16. Okay, og du vil klatre op og kigge ind i den første vindue. Ja. Så bagefter prøver man at komme ind. Du får ordentlig fat. Du banker bare dine hænder ind i muren på den der, så får du bare simpelthen klatret op til den første vindue, du kan se, og det er den, du vil kigge ind i. Ja. Ja. Der kan du se trappe. Sådan en trappeopgang, der går opad. Er det en trappe, der går rundt med kanten? Ja. Er der lys over? Der er ikke lys derinde. Der er ikke lys? Ingen lys. Kan jeg komme ind? Han kan ikke komme ind. Trapperne. Det er sikkert så et lille bitte hul. Det er ikke særligt. Han ikke kunne komme igennem der. Jeg tror faktisk ikke nogen af. Nej, jeg tænker, hvis han kigger ind, og han kan se ned mellem trapperne. Ja. Det er jo sådan en, der kører op, så må der være hul igennem. Ja, så er der hul igennem, ja. Men der er ingen lys derinde. Okay. Så der er ikke rigtig noget at se. Okay. Har du en fakt? Men altså, roll initiative. Fordi at nu er ham her, han er kommet lidt for tæt på. Ham her? Ham der. Sådan en der. Men han ser grim ud. Jeg har sådan udød sagt i noget. Ja, skal jeg også, mens jeg hænger derovre på benen. Du sidder bare der. Du behøver ikke, eller du må jo gerne være deroppe og kigge. Ah, okay. 14. Jump attack. Slow. 16. 16. 18. 18. Hvad med... Fedt og guf. Ja, ham tager vi lige her. Hvad siger vi 14? Hvem havde 14? Det havde jeg. Det var Shake, og hvad havde... Hvad havde du? 16. Og du havde 18. Mm-hmm. Du er den første. Ja, tak. Og ja.
her. Og hvad havde Buster? Jeg havde 10. Plus initiate, eller hvad? Ja. Til 12. Så ved jeg godt, hvilken rækkefølge det går i. Så ved jeg godt, hvem der har nummer 3. Så. Hvad har nummer 4? Jamen det er fordi ham herovre, han har nummer 3. Oh. Så hvad... Deres rækkefølge, eller hvad? Ja. Hvad styr på? Ja. God måde. For helvede. Det er derfor, det er så dejligt nemt at være i kriger, man bare at slå med min svær. Altså. Det er derfor, jeg har det. Og husk, nu står I jo i den her formation, som I står her. Ja. Ja, så jeg står... Jeg bare viser, at det skal med hovedet på... Nej. På vejen. Jeg er lige så stille forberedt på at få tæsk. Jeg vil sige, der kommer death from above lige pludselig. Arm for pokker. Ja, det er ikke, jeg er ikke så god til at være først her. Jamen, du er først. Ja, det ved jeg sgu godt. Hvor meget skal jeg bruge af ture til at bevæge mig? Men du kan jo gå de der 30 feet. Men det er ikke sådan, at jeg fornemmer, at nogen omkring mig, så lige snart mit ryggen, så er der ikke, jeg kan slå. Nej. Det er ikke kun mig, der ikke må bevæge mig. Fordi jeg er tættest. Ja. Han har opportunity, eller hvad det hedder. Ja, han er ikke helt tæt på dig endnu. Men det kommer han lige om lidt. Jeg kan faktisk ikke engang se, om jeg har noget stav, jeg kan slå mig. Jo, du har, hvis du går op under der. Nej, der. Og så action. Så har du en dagger, du har en sickle, du har en staff. En sickle? Okay, jeg prøver at slå med staffen, men hvad der står der? Se, så skal du så hen til ham, og så skal du to hit, så er det så plus et for hit. Og så er det den skade, du får. Hvad den hedder? Det er, når du kommer op i dit niveau. Nå. Så. Ja. Okay, men... Så du løber hen til ham? Og slår ud med min stav. Så skal du tæt på ham. Jamen, det har jeg ikke lyst til. Men det skal du. Ja, okay, så gør jeg det. 4. Ja, jeg slår lidt tæt med min stav. Fyre, det er ikke nok. Nå, er det ikke det? Nå, ja, okay. Nå. Ja. Hvorfor gik du helt ud af den nu? Hva? Det bliver meget rejkort, så kan man ikke finde ud af det. Hvorfor skulle jeg ikke gøre det? Jamen, har du da bonus? Har bonus? Ja, du har du da bonus. Så går vi her under. Og så... Jamen, det er jo lige meget. Altså, har du ikke... Så har vi bonus. Der er bonus. Bonus action. Action in combat. Convert your... Nej, du har ikke sådan noget. Ja, det var det. Sorcery points. Mm-hmm. You can use your sorcery points to gain additional spell slots. Okay. Nej, jeg rammer ikke noget. Så er det Carl. Ja. Hvor langt er der derovre? 20? Ah. 15? Ja, 15. Det er jo perfekt. Så nu er jeg over. Og så tager jeg mine fine dækker. Må jeg komme med forslag? Hvad hedder det? Det er begrænset, mange vi kan sove over. Ja, eller? Fordi nu kan der ikke komme så, til. Så måske skal du til at tage til mig? Ja, jeg har tænkt mig at flytte væk bagefter. Sorry. Må man godt blive til 2 gange? Han må, fordi han er... Nej, det må man alle. Du må godt. Det er din bevægelse over. Så får du bare chance over. Men jeg har en bonus action til, at det er sådan gates, ja. Så jeg ikke bliver slået, når jeg er slået væk. Du må gøre det en gang. Okay. Ja, så vi tager med vores fine dækker, og så ser vi, om vi kan ramme. Ja. 11. Plus 5. Du rammer. Selvfølgelig. Og så gør jeg op. Og 1d4 plus 3. 6. Så han tager 6 hit. Så bruger jeg min bonus action på disengage. Og løber her han igen. Yes. Og han er blot lige nu, ikke? Skal vi lige se her. Nej. Jamen. Sådan der. Så er det vores kære. Og hvis I ikke vidste det, så er det her en ghoul. Oh. En såkaldt ligeæder på dansk. Ja. Det er ikke så godt at blive vildt dem. Så. Han så er det bare ikke nogen lige nu. Ha! Giver det bare lige. Så er det ligget lidt. Så er det lige meget. Det er mærkeligt oversat. Ja. Han laver en claw attack på dig. Åh, guder, ja, han er nummer 3. Fordi at du er tæt på. Ja, det var ikke... 2. Mange tak. 4 til 6. Det er nok ikke nok. Misser han? Han misser sgu. Armor class 10. Ja, så han kommer med sådan...
Men af uvisse årsager, så laver du lige en skorstensdans, og så går du lige lidt væk der. Ja. Så han rammer ikke. Og så vil han gerne... Ingenting mere. Så vil han ikke mere. Så er det shake. Og jeg er deroppe på den der... Du står stadigvæk deroppe egentlig og kamper dig fast der til vinduet. Vildt at flyve ned med noget. Jamen jeg fik nemlig at hoppe ned og så bare lave et power slam med sin spyd. Ikke stik. Please. Slå. Så det er sådan bludgeon damage. Jeg kobler om mig. Det er sådan lidt mere... Ligesom at vi skal slå sidste gang. Ja, så slog vi hinanden. Men jeg ved bare... Jeg kan bare risikere at nakke de der to hjælpere. Ja, det kunne du også, ja. Ja, ved hvad, vi tager chancen. Jeg står der så langt væk. Skal vi ikke? Jo. Du står ikke i der. Først så skal du lige have en athletic. Ja, det er en etter på athletic. Var det plus det? Et, så jeg kan ikke, jeg falder bare ned. Okay. Du falder bare ned af taget. Så lige dengang du planer om, nu du har bare verdens fedeste idé i hovedet, du vil lave en power jump og så smadre ham, men lige i dag, så tænker du, så falder du ned. Og så glemmer du, hvad du skulle. Du tager det svære. Et damage, og det faldt. Hvorfor er det desværre? Du elsker det godt. Ej, hvor er det ærgerligt. Jeg har så mistet min tur nu. Du har noget movement, og du har noget bonus. Du brugte det der egentlig som en action. Ja, det var en action. Så skal jeg gennem rage, det er en ting. Er mig? Jeg har en bonus action. Kan jeg kaste en dart? Det er egentlig inde under action. Ja, bonus action, det kan jeg ikke tæt nok på. Der har du ikke noget, du kan gøre, nej. Nej, jeg kan ikke tæve ham. Må jeg spørge, hvad har han ham der? Men det finder vi først ud af, han slog desværre rigtig dårligt, så han er den sidste. Han slog faktisk værre end Booster. Det er også en præstation, det synes jeg er ret imponerende. Booster, så er det dig. Hvis du bare rammer godt nu, så er det min tur. Jeg er i hvert fald 100% på, at jeg skal bare over. Giv ham et ordentligt slag lige ud. Yes. Bam. Lige der. Ingen etter. Go. Fjorten. Plus alt muligt andet. Du rammer ham. Fyld det, sådan. Kan du passe det? Prøv at gå om på din action. Fordi du har din action. Hvad for et våben? Great axe. 1d12. Det må du se. Altså. Er der ikke noget plus bagefter? Nej, det er kun, når du har raged. Der står plus 3. Nej, jeg burde spørge mig også. Nå, plus 3? Ja, okay, ja. Jeg mener, at du havde... 6. 9. 6, 12, 9. Fumble. Sådan der. Han er bloodied. Lægger du den her på ham? Går du ikke i noget, når du lugter sådan noget... Skal vi forklare dig noget nyt? Jeg kan ikke rage. Den er nyt noget, vi gør, ikke? Ellers kan du først slås. Jeg kan da blive rage. Altså, det er egentlig... Altså, før, der brugte jeg jo bare sådan nogle ting her. Hvor jeg bare lagde en bonus, så fandt jeg... Der sådan nogle valgflasker. Husk på, at du har en bonus, ikke? Sådan man bare lige bruge. Det er min rage. Så. Yes, så er det vores kære assassins. Assassin. Nu er jeg spændt på, man. Dolvene er. Han... Opportunity. Løber herhen. Fordi han har ikke lige lyst til at være i nærheden her. Kylling! Han er en kylling, ja. Top of the round, Krebs. Der var heller ikke noget bedre. Det stav, du skal ikke lykkes. Kylling assassin. 14. Plus stof, du rammer. Altid også, og det var en 6, du var inde om, ikke? Yes. Jeg ramte en. En 6. Hvordan slår du ham ihjel? Sådan. Jamen, hvad hedder det? Jeg stikker den første i brystet. Og så hiver jeg den ud, og så slår jeg med hovedet og siger jeg jo, ARE YOU NOT ENTERTAINED? Og så... Ja. Og han er færdig. Mega lidt, mand. Jeg gentager Hunters sætning. Du er psykopat. Skal jeg ikke have en tand? Nej, det er ikke helt sorry. Nej, det var min far, det er ked af. Det er jeg ked af. Så. I er ude af initiativrunden her, så jeg skal lige inddrage jeres... Kort, det er faktisk en god idé. Tak til Stemmernes Tårn for inspiration til at gøre det her. Det var faktisk Kenneth, der fandt på det. Så er du bare stille. Bare se. Bare se det. Okay. Så er det ret nemmere at komme med ideen også.
Og så kommer ham der, hvis vi lige skubber ham frem igen der. Høj, det var sådan en, det var sådan en der bed ud efter mig. Hvad er det for en? Det er en lieder. En gul. Okay, jeg kan ikke lide sådan nogen. Jeg vil bare gerne hjem. De bider, de æder jo bare det, der bider der for os andet end vi. Ja, det. Så, hvad, prøv lige, du, Er han ikke sådan, kan han komme hjem endnu? Ej. Hvad er han egentlig? Han er en ung fyr på 18-19 år. Menneske. Hey, du er Shakes, med lille store overarm, du har, ikke? Du skal tænder. Kan du ikke prøve lige at skubbe det der, hvor meget frem, altså, er det en sofa, der står foran, så kan du måske godt komme ind, men altså, hvis... Stemmer, vi bare sender ham ind først. Jamen, kan vi ikke skubbe på døren, når vi er barrikeret indenfra, jo? Ja, barrikeret indenfra. Men hvor meget? Kan man prøve at trykke på døren, så man giver sig? Prøv at lave en strength check. Det er en lektion. Det må næsten være dig, ja. Nej. 7. 7 plus... Har du ikke mere i strength? Du skulle gerne have lidt mere i strength. Husk, der har lidt mere, eller ligesom mig. Ja, han skulle i hvert fald... Har du ikke noget plus egentlig på din... Nej, vi ikke. Strength. Hvis du går op under din strength start... Plus 3. 16 plus 3. Står jeg ved. Det er den der på forsiden, ikke? Jo. Yes. Så det er altså bare den der plus 3. Jo. Det skulle være sådan 20 plus 3. Jeg kom plus 1. Nå, det var 8. Så du... Der sker jeg ikke altid noget. Undskyld, jeg spurgte dig først, men sådan ud fra profilerne, så tænker jeg, at Shakespeare er største muskler. Det tænker jeg også. Jamen det er fordi, han er veltrænet. Du ved, han er ikke sådan fysisk stærk. Det er bare sådan, du ved, de der pumpertyper. Proteintyperne. Så altså, jeg er bare sådan roider. Plus 3. 3. Så du skubber sådan til den her ene dør her, så kan du så mærke, den giver efter sig. Og du kan så sådan lige fornemme inden, at du kan se, at der står sådan en bænk deroppe af dig, så skubber. Nej, kan I gå væk? Kan I gå væk? Er I sultne? Så kan jeg bare sige, jeg er stormester Gravius. Jeg har brug for at komme ind. Jeg lige af. Er I sultne? Nej. Jeg er tørstig. Hvordan? Prøv at tælle til 10 langsomt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hvor er I fra? Ja, vi kommer op fra Akkerbæk, og fik at vide, at vi skulle til Peacewood, og mødes med en i krogen, og så møder vi det her tåge, og underlige væsener, der vil komme og bide os. Søger en ven. Skynd jer, kom ind. Og så kan I så høre, at det bliver sådan skubbet til side, så... Og så kommer I så ind i kirken. Der er en, der ser i en elver. Altså, han skal forestille en elver. Skynd jer, barrikere døren igen! Og så bliver døren simpelthen så bare barrikeret igen. I skal slet ikke være her. Hvad laver I her? I skal væk herfra. Vi er blevet sat ned for at mødes med en i krogen. Hvad var det, hun hed? Hun skulle lave det bedste æblekære. Anne! Ja. Vi kommer for æblekære og øl. Ja. Og vi får tog. Og lige guls. Ja, dem har jeg set. De kom bagefter. Ej, det er forfærdeligt. Det er forfærdeligt det hele. Men tog kom jo lige pludselig, mens vi var. Togen der har hver dag. Men, Hver dag. Og jeg er hver eneste dag, så er jeg herinde og ringe med klokkerne. Men det er jo ikke sådan her, det kan jo ikke være sådan her for altid. Det må være startet på den tidspunkt. Det er startet her lige, jamen det føles som om, at jeg har været her i en uendelighed. Jeg har været her, jeg ved ikke, hvad dag er det i dag. Jeg ved ikke engang, hvad dag det er. Jeg ved ikke engang, om det er nat eller dag, eller hvad det er. Men lige pludselig en dag, så kom, jamen jeg ved ikke, hvad der skete, så gik alle folk lige pludselig amok, så var der ikke mere mad i byen, og de tog alle æggerne, de åd alle æggerne, så der ikke var mere mad der, så begyndte de at æde hinanden. Jeg forstår det ikke, jeg ved simpelthen ikke, hvad der er sket, der må have været noget i luften, jeg ved ikke, om det er tågen, men jeg er ikke blevet, og det er I heller ikke. Så. Spiser du æbler? Ja, det var fine æbler, det var ikke, men det var inden da. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der skete. Det var ligesom om, at folk de blev bare så grådige og skulle bare have mere og mere mad. Og så åd de hinanden til sidst. Undskyld. Ja, det var chef. Så holder vi pause. Ja, vi kører det bare så hen også bare noget mere. Det skal slet ikke være det. Og klip. Godt.
Buster, han blev desværre ramt af et lyn, og... Hej til YouTube. Tak fordi I gad at kigge med. Den sluttede lidt, lige lidt brat her, men Dan han skulle lige snakke i telefon, så det var altidens tidspunkt, hvor vi lige tager cut. Næste gang så skal vi jo så se, hvad der ellers sker i den her by af Peacewood. Og ja, jeg ved hvad jeg skal gøre, men gør mine spillere det. Ses næste gang. Og ja, subscribe. Del med andre. Gør hvad I plejer at gøre. Og jeg synes bare, det er så fedt, I ser med. Vi ses næste gang. Bye.